Hej og velkommen tilbage endnu en gang her til episode 9, må det være. Vi skal spille en kamp nu mod Burn, i hvert fald. Eller Bournemouth, hvad den hedder. Nej, nice, tror jeg, du. Gider ikke 4-4, tror jeg. Nå, jeg troede, det var en søløv eller sæl, de havde samlet på deres logo. Nej, jeg gider det ikke. Hold op. Lad mig nu komme videre, tak. Nej. Kom så. Offensiv. Jesus Christ. It's a return ball. Good position. They've worked this attack very well. Så skal du score, løb ind og et eller andet fornuftigt i hvert fald. Jesus Christ. Sorry ref, jeg gjorde ikke noget. Så jeg gider ikke mere løbe mere lige nu. Gosling? Er det ikke en skuespiller, der hedder så? Så skal du bare løbe op langs siden, og lad mig tabe den, lad mig tabe den. Don't fucking lose it. Stor mongo. Hvad skal... Helt præcis, hvad fanden var det? Ryan Gosling, tror jeg, han er ham skuespilleren. Det er i hvert fald en, der hedder Dan Gosling, det er, jeg tror ikke, den så. Nu kan det godt være, de er i familie. Ja, hvad fanden var det, der var en eller anden spiller i Bundesliga eller andet sted. Jeg kan ikke huske, hvad fanden det var for en klub, han spiller i. Om det var i Bundesliga eller anden Bundesliga, det kan jeg ikke huske, men han er i hvert fald Hinterseer. Og der fandt, hvad hedder det, ja, det var meget stilende, der sad og snakkede om det, hvor vi så fandt ud af, at ref, hvor vi så fandt ud af, at han var i familie med ham der slakker og tysker og sanger og tænkte, ham der er Hansi Hinterseer. Og selvfølgelig også, så er der selvfølgelig også, hvad hedder det, de to Bender, brødre, skriver jeg mindre, ja, Lars og Svend Bender. De er selvfølgelig også familie, sjovt nok. Og så er der, hvad hedder de, vi kender alle sammen i færd efter VM, kender alle sammen 100%. James Rodriguez, the man. Jeg var ikke offside, dommer. Vi kender alle sammen James Rodriguez. Han er gift med Ospinas, David Ospinas. Hvad fanden er det? Arsenal, han spiller i, tror jeg. Jeg kan ikke huske det. Eller spiller, så meget spiller han ikke. Han er bare målmand, men... I hvert fald også Colombias landsholdsmålmand. James Rodriguez er gift med hans søster. Så de er også i familie. Så det er også meget godt. Hvorfor skal du til at røre min bold? Udulige lorte. Hvem er det, der står op sammen med mig? Gestede. Du holder dig væk. Når det er mig, der kalder bolden, så tager du dem ikke. Først når jeg er faldet og død. Kom nu, få noget styr på den. Hvorfor skal de have et hjørne? Og hvorfor er det helt præcis, at jeg som fucking den bedste striker på holdet skal stå inde ved den ene stolpe? Jeg er ikke bare den bedste striker, jeg er den bedste spiller på hele holdet, og jeg er den mindste på hele holdet højst synligt også. Hvorfor fanden er det, jeg skal spilles ved at stå inde ved en stolpe altså? Jeg gider det ikke, men... Ej, det er mig, der havde bolden til at starte med. Hvad var det? Hold så op med at give ham chancer, og jeg ved kraft med hvad, altså. Ja, tak for at fælde din egen spiller, står op Munk Carlos. Hvad skal den derinde for? Står helt præcis, stod jeg derinde på noget tidspunkt? Nej, så hold op. Hold så, Mongol. Kræft, jeg nogle gange vil fandme ønske, at jeg var tilbage i Bayern, så jeg scorer sådan set mere her, sjovt nok. Hvorfor du også offside, din store mongolos? Hvad fanden var det? Jeg håber, at jeg kunne få ham til at lave taxis. Bare tak, der er med lidt. Charlton? Åh, oh, shit. Marshall.
One or two players are warming up for the home team. We'll see who comes on. This could be a chance. Det er dårligt der, mand. Jesus Christ, men vi har hjørnet nu om igen nu, altså. Du vælger helt selv, hvor du sparker. Næsten nok lidt med at råbe efter dig. Ja. Det var nok sådan sikkert det eneste sted, der ikke var nogen spiller med. Hvad er det? Skidt under fucking biken. Så vågn nu op. Vågn nu lige op, mand. Mester Jakob Vindland. Please sig, det ikke er en alvorlig skade, mand. Jeg gider ikke til at være skadet. Nu med hans hånd. Hans what? Nu med min hånd, åbenbart. Jeg har åbenbart slået hånden, mens jeg løb. Det var altså sådan, jeg lige hørt. Jeg ved ikke lige helt præcis, hvordan jeg har slået min hånd, mens jeg løb, men fair nok. Vi skal fandme vinde kom nu, drenge. Vi skal eddermame op og score nu. Offensivt, alle mand frem, et eller andet, altså. Kom så, drenge. Det går for langsomt, det der. Det er kraftigt med op og bakke jeres til at løbe frem og tilbage i tid og utid, altså. Ja, og så bliver jeg obstruktet, og den ligger i helvede til. Jeg ved kraftigt med, hvad det er, altså. Det er jo nok sidste chance, det der, tror jeg. Kom nu, drenge. Kom, jeg har ikke mere energi tilbage, jeg løber rundt på alt det pjat der. Undskyld. Ja, problemet er sådan, at lige nu, jeg ikke har noget energi til at løbe rundt, fordi det er, at jeg har brugt så meget energi på at ligge og løbe efter dårlige stikninger, jeg ved kraft med hvad. 0-0. Jesus Christ. Hvor skal jeg være grøn? Jeg kan ikke vende mig til at være grøn. Because he is talking and there has been talk around him of retirement. I'm surprised about that. I know he's been around for a long time. Så vi så slipper nok lige til starten. Jeg kan ikke vende mig til at jeg skal være grøn lige pludselig nu. Opportunity to cross it now. Hvorfor sparker han ikke, når jeg beder ham om at sparke den store mongolos? Kom nu, godt past. Nu skal du bare lappe. Hvad fanden er det for en sted at lægge bolden, mand? Ikke engang i nærheden af den der. Mikkelsen. Hvad er det for noget? Hvad satan? Så få så den forsvarskæde op at stå. Så få nu styr på det. Ned og takle ham. Så red bolden. Nej, det kunne han ikke. Så, dreng. Få styr på bolden. Hold nu op med at sparke bolden ud det samme sted. Det gider ikke se på det mere. Hold så op med at sparke den ud. Ja, for det der, du kan jo rent sagt også godt nå, det er jo klart. Lorte dommer. Eller dommer, det er ikke engang dommerens skyld, for den her skyld. Så få lige styr på den. Hvad skal den ligge derinde for? Det var ikke der, jeg bad om at få den. Jo, det var teknisk, det var der, jeg bad om at få den, men det er ikke...
de ved udmærket godt, hvad jeg mener, men de gør det bare for at irritere mig, tror jeg. De tænker, nu er jeg ved at komme til klubben og vælte dem alle sammen af pinden og vise jer fucking world class. Og nej, nej, så kommer de bare og ødelægger det ved at lave dårligt. Hvad skal det til for? Du er fuldstændig upresset, og så tonser du den væk på den måde. Og få nu lige styr på det. Så, stille og roligt. Væk med den. Og så ro på. Bare tæm den. En eller anden tæm den, og så roligt. Ro på. Ro på. Hvad fanden var det til? Var det til mig, eller hvad? Der er været ude, dog. Kan du så holde op? Eller frispark, eller sådan noget. K, I guess. Hvem? Helt præcis, hvem er den til? Kom, så lige få så styr på ham lige nu. Få styr på ham. Den var ikke god. Den var ikke god. Få den nu glæret ordentligt. Tak, målmand. Hvad den hedder, så tak for det. Hvorfor er det, jeg skal stå ved stolpen? Og så pres, hold presset, hold presset, hold presset, hold presset, hold presset, hold presset, pres nu videre. Ja, perfekt, og så næsten lidt med at smide den i hovedet for mig. Hvad er det? Svæbøs. Ej, det er kraftigt meget svært at score nogle mål, når der ikke er nogen, der kan finde ud af noget som helst på ens hold, altså. Åh, ja. Jeg tror kraftigt med at skifte til Real Madrid eller sådan næste gang, altså. Så skal du bare gå klar ind over nu. Hvorfor laver du? Hvad laver I? Ja, det var ikke... Jesus Christ, det var ikke det, jeg ville, men ja. Glør med fingeren. Kom nu ved at køre ind i Tillikson. Sikkert offside, jeg ved det ikke, jeg også lige før. Hvordan kan du huske den over? Hvad laver han, den store bøs? Altså, jeg ved godt, det er mig, men... Nej, hvordan kunne han overhovedet gøre det der? Jesus Christ. Vores største målchance er at skyde af den over. Jamen for helvede, altså. Så skal du bare score. Straffe? Hvem tager det? Please sig det mig, fordi jeg er nemlig ekstremt dårlig til det. Ej, der er jo kæmpe straffe, det kan være jo se. Der er ikke noget skide straffe, mand. Åh, shit, jeg er bange. Jeg har lyst til at gemme mig nu eller et eller andet. Lad os se. Åh, shit. Jeg har scoret. Lu. Breakdance. Ja, jeg ved godt, stillingen, hvis du ser det, jeg ikke må sætte den i midten. Det er lige meget. Jeg tænkte, det var heller ikke i midten, det var lidt til højre for midten. Jamen, jeg er så dårlig til at placere straffe. Det er virkelig. Så det bliver som regel sådan lige omkring midten, eller også, så bliver det helt op i krogen, og så som regel uden for målet. Tom Kearney. Idiot. Jeg troede, det var offside. Det var derfor, jeg bare lige tog et hurtigt skud på den. Kom så, målmand. Giv mig bolden. Hvorfor er det, at du skal op og have hovedet på den, når de lille bejder med at smide den væk hele tiden?
Sekunde, vi er ikke nå. Der skete nicht. Kom så, en gang til. Nu vil jeg have styr på den. Kom så, drenge. Lige holde fokus på. Tydeligvis offside. Sindssygt vigtig offside også, kan jeg godt se. I am just a psycho bitch. Så står jeg bare til flaget. Lige se den igen. Hvordan kan ham der forholdsvis til længere finde at hoppe hen over mig, den store bøs? Jeg kan sige, at han kunne risikere at lave straffe, men altså omvendt. Nu scorede jeg alligevel, så det havde givet det samme. Ja. Kom så. Hvor skal den der bold dog hen? Skal jeg seriøst, så skal jeg tænke selv? Så. Hvad fanden er det? Hvorfor er du helt præcis min egen spiller kommer ind og... Nej, jeg gider ikke engang at snakke om det. What a day for him. Oh shit. Det skulle da meget godt det der, man. Ja, vi har set. Lad mig nu skippe den. Hvorfor? Hvorfor må jeg ikke skippe den? Ref. Tak. Så ryger Gestede ud. Ham kan jeg ikke se på mere. Nu har de indset, at det er mig, der er fremtiden i klubben her. Nå, fuck it. Jeg scorede stadig til alle tre mål i vores 3-0 sejr, så... Afslutning plus 1. 1-1 af scoringer som del af hat-trick. Yeah! Jeg er bare et fucking beast. Lad os lige tjekke tabellen. Femte pladsen lige nu. Har de andre ikke spillet en kamp nu? Nej, de har sgu bare smidt point også. Nice. Fedt det her, mand. Så med en sejr næste gang kan vi komme op på siden af Reading, hvis de ellers ikke får nogen. Ellers bare foran Nottingham og Leicester, hvis de ikke får nogen. Fedt. Det er sgu da meget godt. Fuck it. Hvorfor er jeg kun 73? Jeg er 74 eller 80 eller noget godt. Lad os lige se modsætningerne. Lad os se. Gennemsnitlige ting. Næh, den er over. Skide godt. Læg op til mindst 4 mål for hele holdet. Pisse mig i øvrigt, man kunne være ej. Rand mig i øvrigt, det gider jeg ikke. Mål per skudprocent. Perfekt. Jeg venter, at du scorer mindst 11 mål til denne sæson. Jeg har da også scoret 11. Gå væk. Nå. Det var i hvert fald den her episode her, så ja, vi ses næste gang.